Ja, Dag, du taler med Puk Sapper. Jeg er socialrådgiver, og jeg er det, du tror. Det er Puk, P-U-K. Ja, og så hedder jeg Sapper, S-A-B-B-E-R. Jeg har været socialrådgiver i rigtig mange år, og jeg har været i kommunen, jeg har været i stat, jeg har været i NGO. Men jeg oplevede mere og mere, at folk de blev svigtet. Altså fuldstændig svigtet, og folk ikke vidste, hvor de skulle gå hen for at få hjælp. Og hele tiden nye sagsbehandlere, og at folk faktisk opgav at få hjælp. Og så tænkte jeg, at hvis jeg blev privat socialrådgiver, så kunne jeg arbejde ud for de rammer, som jeg satte. Så tænkte jeg bare, at jeg gør det, fordi jeg er anarkist og jeg er kold i røven. Hvorfor er det, vi er samlet her i dag? Det er fordi, vi alle sammen er så reformramte, og vi er fattige, og vi bliver pisset på af regeringen, og vi får dårlig behandling, ulovlig sagsbehandling i jobcentrene. Dejligt at se. Der er så mange. Godt, parkeret på kontanthjælp. Ja. Præcis. Så kom herned. Kom ud og tal med os. Kom ud og tal med os. Tak for ordet. Når folk henvender sig til mig, så er det fordi, de er så desperate, så de ikke ved, hvad de ellers skal rive i. Hej Puk, det er John. Det er Puk. Ja, med en skarphed eller hvad? Nej, du gør fandme mig. Og hvis lokummet brænder, og der er en, der er ved at hænge sig selv, så skal jeg nok komme. Hvor lang tid er du med i systemet? Marts 9. Så det er på 7 år, der har været 20 sagsbehandlere. Men ud af de 7 år, ikke? Der er 5,5 år, hvor der bare ikke er sket noget. Du er syge mennesker. Jeg begriber ikke, at det her kan lade sig gøre. Og så almindelige mennesker, hvor det ruterne også bare hamrer derudad, ikke? Jeg bliver sindssyg af det her. Og alle har sagt, jamen, I må have noget hjælp, I må have noget hjælp, I må have noget hjælp. Ja, right. Hvor længe er jeg gået nu med mine børn? Vi har ikke fået noget hjælp. De er fuldstændig magtesløse, de her mennesker. Det er ikke sikkert, at jeg lever til april. Pernille! Pernille! Altså, skal vi ikke bare sige klokken 11 eller sådan noget? Så vi lige spise lidt frokost sammen. Ses vi i morgen, Pernilleske. Altså, det er faktisk rigtig vildt, det hun har overlevet, den her kvinde, ikke? Fordi hun har været prostitueret og misbruger i mange, mange år af sit liv. Ej, hvor er det sødt, det billede. Der er bryllupsbilledet. Åh, ja. Det er noget mit showtøj. Jamen, jeg har arbejdet på natklubber i mange år. Jeg havde altså bare nogle flotte kjoler med paljetter og perler, og der sådan rigtig var ligesom sådan et instrument, når man dansede i det. Et billede af mig og Ice-T, hvor jeg sidder og laver kaninører på ham. Man kan jo gå rigtig mange år og være på narko, og det hele det ser så godt ud. Man har energi, og for mit vedkommende, jeg var slank, og jeg var
havde god selvtillid, fordi jeg jo, det er solid. Så det kørte jo bare. Altså, kørte jo bare. Altså, det handlede bare om at drikke noget vodka og champagne og nogle stoffer. Det var det, der var vigtigt. Der var ikke noget andet. Pernille har en drøm om at kunne gøre noget nytte for nogle andre mennesker og være en del af nogle fællesskaber. Hun er i det, der hedder et ressourceforløb. Og en af de indsatser, der er i ressourceforløbet, det er, at Pernille skal afklare sin arbejdsevne, for at man kan finde ud af, hvor mange timer hun reelt kan arbejde. Jeg tror ikke, Pernille hun føler, at hun er færdig. Og når man ikke føler sådan, så er der en mulighed for, at man kan bruge sin resterhvervsevne. Det hedder et flexjob. Så det er jo det, Pernille godt kunne tænke sig. Være en del af arbejdsmarkedet med nogle skånehensyn. Men nu er der gået et år, og der er ikke rigtig sket noget. Og det er virkelig langsomt, og en langsomlig sagsbehandling, der har været på hendes sag. Så vi lige skruede den til 47. Ja, der er 10 minutter til. Og vi er god tid. Og barn ikke kan nøfle mig. Kanøfler dig? Mm. Nej, altså, der er ikke nogen, der kan nøfle dig, Pernille. Nej, ikke når du er der. Nej, heller ikke nogen, der kan nøfle dig. Nej. Pernille Puff, hvis I tager plads derovre. Så der er ikke nogen vinduer. Nej. Jeg tror bare, vi skal sætte os ned. Jamen, vi sætter os ned. Totalt godt. Nu kommer noget vand. Så vi bare lige læner os tilbage i Pernille i stolen, og så vil vi lige tage lidt værtsfaldning. Så du henviste til mig af Københavns Kommune, fordi de gerne vil have, at vi tager en snak med dig og prøver at sætte os godt ind i din sag. Så jeg kommer til at stille dig rigtig mange spørgsmål. Men det er sådan en måde lige at lære hinanden at kende på. Det kan være, at vi skal starte med lige at høre lidt omkring, altså, hvordan du har det. Du er nogen form for at gå, du går tur. Hvordan kan du gå? Ikke sådan helt vildt langt. Kan du gå 5 kilometer? Ja, det kan jeg godt. Ja, benene fejler ikke noget. Nej. Altså, jeg kan ikke følge med i mit hoved. Altså, jeg er hele tiden på overarbejde i mit hoved. Mm. Det tager virkelig tid, når man har haft alle de år, ikke? Og så de første forhold, du begyndte at få penge fra, det har været der som 15-16-årig? Ja. Hvad tænkte du selv om dit liv i alle de år? Ja, mens du var i det? Jamen, jeg var sådan totalt hægtet af fra, hvordan jeg havde det. Jeg vidste ikke, hvordan jeg havde det. Nej. Du tog amfetamin, ikke? Jeg tager alt. Jamen, du tog ikke heroin og nej, men jeg tog masser af morfin og opium og også røg lidt heroin. Kokain? Ja. Så det er kokain og vodka. Næsten en flaske vodka om dagen. Og hash og råhypnol og alt muligt. Alt, hvad jeg kunne få fat i. Jeg synes, det er fantastisk godt gået, at du er kommet dertil, hvor du er i dag. Og så kan jeg høre på, at du skuer meget fremad. Altså, hvordan kan du komme videre? Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig om, i den bedste drømmeverden, Hvor kunne du godt tænke, at du var henne jobmæssigt? Jeg kunne godt tænke mig at have et lille flexjob nede i kirken. Så det er sådan, som jeg ser det. Jeg skal jo bare give min vurdering til kommunen, og så må vi se, hvad de siger. Tak. Jeg har været på kontanthjælp i alle de her år, mand. Altså, der bliver nødt til at ske noget, altså. Jeg vil jo bare gerne en hel masse, ikke? Altså, der er også noget identitet i at have et job og gøre, altså, og det mangler jeg. Eller det, jeg vil bare få noget mere ind på selvværdskontoen, hvis jeg også selv tjente nogle penge. Hej Hans!
får en krammer her. Ser du godt ud? Nej. Lang tid siden. Du er blevet klippet. Ja. Du skulle da blevet kort for os. Ja. Skal du ind og synge? Ja. Ja. Are you ready? Nej. Nej. Og du har gjort det så meget nu. Jeg går ind og finder min plads. Rigtig mange af de mennesker, der opsøger mig for hjælp, det er kriminelle, eller tidligere kriminelle. Ja, det gjorde han. Det gik skide godt. Det er socialt udsatte. Det er dem, der har haft en hård opvækst, hvor at de har været anbragte, der har været misbrug, ingen skolegang, psykiske sygdomme, fysiske sygdomme. Alle mulige ting, der samlet udgør et så stort et handicap, at de ikke kan arbejde. Altså, de kan ikke ligesom alle andre. René for eksempel, han er ordblind, han har ikke gået i skole, han kan ikke læse, han kan ikke skrive, han kan ikke regne, han har aldrig haft et arbejde. Jeg kan godt sige, at jeg solgte has på Vesterbro, eller solgte has i det hele taget. Hvis min far og dem kunne gøre det, kan jeg vel også gøre det. Det er jo ikke hårde stoffer, det er jo bare has. Jeg er ordblind. Jeg kan nok ikke sidde i en bank, vel? Altså, det er jo nemt at sælge has. Det er jo ikke svært. Man skal jo ikke være... Man køber noget, der er billigt, og sælger det dyrt. Man har brug for noget ro. Jeg har ikke brug for at skal tumle rundt og være kriminel. Altså, det har jeg sgu ikke. Jeg kan jo ikke storme rundt. Jeg kan lige gå i bad, kan lige komme ud af døren og komme hjem igen, og så er jeg træt. Jeg er slidt op, for at sige det lidt, da jeg sgu. Jeg ved godt, at René han drømmer om at få en førtidspension og få ro. Men der er ikke mulighed for at give ham fred. Så hvad er det, man gør? Man koster ham rundt. Så tænker jeg bare, hvad koster det kontra at give ham ro? Og en menneskeligt, der ved jeg godt, hvad det koster. Hej, René. Er det en, du kender? Nej, I har bare lige mødt hinanden. Ja. Hej, René. Hej. Der er lige set dig. Hvad hedder du? Buller. Buller? Er det Buller? Nej. Han hører hjemme hos dig. Nu, det er ikke, fordi jeg ikke vil snakke med dig. Jeg skal lige, fordi inden vi skal ind til sådan en samtale, nemlig en hyggesnak. Så, hvad hedder det... Jeg tænker bare på, at de har jo lavet reglerne om, når man søger på det foreliggende grundlag, altså førtidspension, ikke? Ja. Så kan de sige med det samme sagsbehandleren der, du er ikke i målgruppen, René. Oh. Så vi kan allerede sige hermed, at det bliver et afslag. Men vi må bare gå ind, og så må vi bare tage lidt stiv arm og se, hvad de siger. Der er ikke så meget andet at gøre. Og så spørger han sikkert, hvad tænker du selv om din fremtid, og hvad vil du selv, og alle de der ting? Ja. Fremtid. Ja. Altså, det... Jeg mener, jeg har søgt min pension 5 gange. Alt i alt. Når du søger en pension, så kigger de på din sag, men det er ligesom, de kigger ikke... De kigger sgu ikke ordentligt alligevel, synes jeg. Altså, mener, det kan godt være, der er sådan et stak papir her, men hvis man kun læser det øverste af dem, så forstår man jo ikke resten jo. Og hvis man kommer ind til en ny person, som siger, jeg har læst 10 papirer af din sag, så kender de jo ikke en overhovedet. Åh, det var hårdt, det der buk. Mm. Ej, var der meget her. Hold op. Når man skal grave i ting, når man skal grave tilbage i ting, så kommer det hele dukker jo bare frem igen, ikke? Og det er også det, der gør det så svært, når man søger en pension.
og kommer op og skal grave det hele frem igen. Min mor, hun var 21 år, da hun fik mig. Jeg tror, hun elsker mig overalt på jorden, helt sikkert. Der havde været en lille guldklump. Hun var cigaretpige først, og fik nogle gode tilbud der jo hele tiden, fordi hun så knald godt ud. Og så fandt hun ud af, at der var gode penge i at være selskabelig, ikke? Så hun gik på gaden. Der var flere penge at lave. Hun arbejdede på Vesterbro, ikke? Jeg havde kunder i den port, som er ude foran Hotel Bjørnen. Og min far, han var lidt sjov på den knallert der, når han kørte ned, der var sådan en vej heroppe fra. Så jodlede han. Det var meget populært. Og hvis de bare tager sig sammen her, min mor og min far, så er det jo blevet til et eller andet. Det her var en normal jo. Og jeg kan vide, hvordan det endte, ikke? Det var top gangster af København, der kom i vores hjem, ikke? Man kunne godt se, at det ikke var helt almindelige mennesker, der kom og sagde goddag, ikke? Altså, det... Min far er jo cigaretsmugler. Og der lå sprut og pistoler og cigaretter og alle steder, altså... Han sad jo i spillet, ja. Og når han så gjorde, så var det netop det der med, folk må jo ikke vide, at folk er i spillet, vel? Sådan, og specielt ikke, når det er noget med børn at gøre, fordi så kunne de blive fjernet af myndighederne og sådan noget. Så det var jo både for min egen skyld, at jeg skulle holde kæft, men selvfølgelig også på grund af dem, ikke? Altså, jeg skulle da helt sikkert have været fjernet af myndighederne for længe siden, dengang jeg var knægt. Det siger sig selv. Men... Uden den tid, ingen mig i dag, ikke? Kan man sige. Man er jo, hvad man har gennemgået, det er man jo, ikke? Jeg har jo ikke forhørt fra kommunen. Ja, hende der jobkonsulenten, eller hvad fanden det er, hun skulle ringe for lang tid siden. Hende har jeg slet ikke hørt fra. Hun har overhovedet ikke givet lyd eller ringet eller noget. Så det er sådan lidt... Det er da godt, at jeg selv har kunne finde en praktikplads, jeg kan kommunikere med, fordi ellers havde jeg ikke anet en skid om noget som helst. Hej, Bergur. Hej. Goddag. Hej, nu skal jeg jo se, hvad du gør ved lysene, for det er jo min chance med alderet jo. Det er det nu. Ikke? Og du får den opgave også. Hvem støver Jesus af? Sorry. Jeg har så mange gange stået med ingenting og været hjemløs og har svigtet mit barn og svigtet mig selv og solgt mig selv og haft ingenting andet end stofferne. Men ved du hvad, mit selvværd, det var bare så lavt. Altså, jeg blev endnu mere skingrende skør af det. Jeg har også, altså min krop er jo også smasket, altså det der, sådan, altså jeg har været indlagt for underernæring, men jeg var jo så tynd som en pind og kørte mig selv sindssygt hårdt rundt på amfetamin i 25 år. Det bliver man altså slidt af, og et nervesystem, der også hænger i laser, som også gør, at kroppen kommer til at gøre ondt.
Jeg tror, jeg var en 16,5 eller sådan noget. Så søgte jeg arbejde. Det første hotel, jeg gik ind på, det, jeg vidste ikke, det var et spisehotel. Men der fik jeg arbejdet som natportier i 2,5 år. Og havde 2 sygedage. Jeg kunne meget, meget godt lide det job, det kunne jeg. Lærte rigtig mange sprog og sådan noget, kan man sige. Sige godmorgen og godnat og så videre, for man ellers skulle på sådan et hotel, ikke? Min plan var at blive rejseleder, og jeg skulle have været på Spis Guideskolen der. Men det hele glippede jo netop i det der med, min far slog hans plejesøn ihjel der. Også fordi det var så ulækkert, det han lavede. Altså. Det var så klamt, altså. Han havde pulveriseret hele ansigtet på ham. Han havde siddet ovenpå ham. Først havde han taget en kæp og slået min nakken. Og så havde han taget en sten og siddet og pulveriseret. Altså 2 meter i diameter var hans hoved, ikke? Hele min verden brød bare. Nu gik bare ned i gang, og jeg selvfølgelig skulle gemme mig og være bange og alt muligt, ikke? Jeg gik i sådan en boble, kan man sige. Der var sådan flere verdener lige pludselig. Mm. Og så lavede jeg sådan nogle, så var jeg lidt påvirkelig, kan man sige. Jeg lavede nogle bankrøverier og nogle kioskrøverier og så videre, så blev jeg taget. Så det var ærgerligt jo, så jeg blev aldrig nogensinde rejseleder. Den periode der var jeg helt væk. Der er jo også på et eller andet der. Helt sikkert. Der var 30'erne, tror jeg. Der tror jeg, mit liv var færdigt jo. Altså, først bliver vagabund og går og tækket i så mange år og sådan noget der. Der var ingenting. Der var ikke andet det, man bærer rundt på i barnevognen. Bryllupsbillede. Min søns far. Der lå han inde i maven, og der vidste vi det ikke. Jeg tænkte, at det var perfekt. Jeg var lige blevet gift. Men at få ham, mit lille barn, jeg var helt vild med ham. Men jeg havde jo også en frygt med, at nu hang jeg også på ham som er faren. Jeg var så bange for ham, altså. Han havde sendt mig ind og ud af hospitalet nogle gange, ikke? Og han eksploderede. Hele tiden, altså hvis jeg gjorde, som han ville. Og han var hele tiden over mig, dengang jeg kunne godt lide at sy. Og så skulle jeg sy det sådan, som han sagde, og ellers så fik jeg bare nogen på hovedet, og han endte også med at få 1,5 år i fængsel for vold mod mig. Hvor jeg bare blev skrabet op og kørt til retsmedicinerne, og ja, kugle. Pernille, du er 26 år, og så lever du af at stribe. Ja. Hvor længe holder en stribe? Hvor længe holder du? Der er andre ting, jeg gerne vil også. Altså måske altså starte noget sådan lidt mere stabilt. Altså, jeg har en søn og sådan noget, ikke? Som det er sgu svært. Og han skal bo hos andre mennesker, fordi jeg kan ikke være enlig mor og rejse rundt som cigøjner, vel? Og så have et barn, der skal passe i en skole og sådan nogle ting der. Mit selvværd blev bare så lavt og begyndte at tage så mange stoffer, for jeg kunne ikke holde ud og være til. Thank you.
det var svært at bare have fred til at være en god mor. Og Esther havde jo også ham med. Og så begyndte han at blive pladset ude hos nogle forældre til en af mine veninder. Så min lille 5-årige dreng kom hjem og spurgte, om han godt måtte bo hos dem. Nej, var Nana. Bliver det bare fint? Gav min søn fra mig, fordi jeg synes ikke, jeg kunne være bekendt at have ham hos mig, fordi jeg ikke var god nok til ham. Sætter det traumer i dig, når du har solgt din krop i mange år? Sætter det traumer i dig, når du har lavet røverier, når du har været i fængsel? At de kan overleve, altså det synes jeg er vildt. Og det vil jo sige, det er jo også nogen, der går ind i hjertet på mig, fordi et eller andet sted, så kan jeg se, hvad det er, det liv har budt dem, og hvorfor de er endt, hvor de er endt. Kunne jeg skulle åbne alle de konvolutter her? Ja. Jeg skal nok læse dem for dig, René. Tak. Det er regninger. Ja, for hvad? Nå, det er din husleje. Ja. Det er din hundeansvarsforsikring. Hvad koster den? 515. Jeg har ikke den hund mere, jo. Nu skal du have den opsagt? Nej, jeg tror, jeg betaler den alligevel, fordi det er, jeg ved ikke, om man din har penge til det. Din ven har den. Jeg ved ikke, om man har penge til at betale den også, sådan noget. Jeg tror sgu bare, jeg betaler den alligevel. Og her der har du en Telenor på ja, 2.000 den... eller andet. Hvad? 2.000? Hold da kæft. Den, ja, den har jeg ikke penge til, den du der. Mangler fortsat at betale din elregning. Ja. Okay, betaler du ikke, opsiger vi din elaftale, og netselskabet lukker for strømmen på adressen. Det er jo helt væk. Måske du lige skal ringe ind til dem? Jeg kan ikke ringe. Nå, hvorfor kan du ikke ringe? Fordi jeg ikke har betalt den der telefonregning endnu. Okay. Et aftale om Puk Sabber. Jeg er socialrådgiver og ringer på vegne af René Pedersen. Han har ikke betalt en elregning. Og samfundet er ikke tilpasset typer som René. Fordi han kan heller ikke åbne det der e-boks, og han kan ikke læse det selv en skid af det der, han får tilsendt, fordi at han ikke kan læse. Og så har jeg været der i de sidste 3 år, ikke? Hvor jeg ligesom har reddet røven for ham nogle gange. Åh, det var dig. Det var da i hvert fald rart at vide. Tusind tak skal du have for det, så. Hej, hej. Lige med, hej. Så vil vi rydde den bunk. Så har du 2 regninger, du skal gå ned og betale. Og så har du din kontoudskrift. Okay. Godt. Om 2 måneder så udløber Pernilles ressourceforløb, og hvis det ikke bliver forlænget, så er faren et, at der går kluder i det i forhold til økonomien. Men det værste for mig at se, det er, at hun fuldstændig ryger tilbage på kontanthjælp og mister troen på, at hun nogensinde kan få den her afklaring, få det her flexjob og blive en del af det her samfund, vi lever i. Nu kommer Pernilles sagsbehandler ned i kirken til hende, hvor hun er i praktik. Og i den forbindelse har jeg sagt til Pernille, at det er ekstremt vigtigt, at hun får bedt hende om at få forlænget det her ressourceforløb, så hun ikke falder ud af det lige nu. Det vil være katastrofalt, hvis hun gjorde det. Hej. Hej. Nå, så var det dig. Velkommen. Hej, velkommen til. Tak. Vi kan sætte os her, hvis der. Nej, så gør jeg det. Jamen, jeg var ikke sikker på, at jeg havde set dig nede på Landmættes kontor. Ja, Mette er jo ikke din sagsbehandler, Mette er jeg.
Hvad siger du? Ja, det er med dig ikke din sagsbehandler mere. Jeg er blevet din sagsbehandler. Nå. Ja. Men sådan er det i jobcenteret. Der er hele tiden omorganisering, omstrukturering. Er hun stoppet, eller hvad? Nej. Hvorfor vil hun... Nå, det er bare sådan noget, der gør automatisk? Det er ikke noget, vi sådan beder om, eller... Okay. Det er noget, vi får besked på. Nu skal det være sådan og sådan. Okay. Jamen altså, hun var jo i gang med, at jeg skulle få forlænget mit ressourceforløb. Det udløber jo næste måned. Okay. Det har jeg så ikke været opmærksom på. Nej, men det vil jeg meget gerne have, at du kigger på nu, for tiden er ved at løbe ud. Hvor længe har du været ressourceforløb? I halvandet år. Er det her din første praktik? Ja. Ja. Elsker det simpelthen. Hvor er det godt. Ja. Er det gør dig glad? Det gør det. Ja. Det gør mig så glad. Det er så godt for mig, hvad handlet der er fred. Ja. Og så har jeg veninde, der har en lille hund. Jeg går en tur med hver dag. Jeg får lov at låne. Ja. Det er den bedste medicin. Ja. Ja. Men der skal ikke ret meget til, at jeg bliver rykket ud af det der. Nej, det er klar over. Så... Det er også derfor, det vil være så godt, hvis du bare kan fortsætte. Men så ryger tilbage på kontanthjælp, sagde hun. Ja, det er det, der sker i værste tilfælde. Det er rigtigt. Ja. Men det er vigtigt, det med min forlængelse. Hvis jeg lader sige det, Pernille, så hører du fra mig. Ja, det er super. Den her klap her, som tidligere er bevist at være noget for snæver, den er også lidt utæt. Okay. Der kommer sådan lidt tilbageløb, og det er ikke sådan helt normalt. Det må man sige, det er det ikke. Men det er, fordi den er forkalket. Så har han svært ved at lukke helt til det, ikke? Jeg har fået sådan nogle... I hvert fald, hvor der ikke er noget blodforsyning, ikke? Så hjertet ser så sådan her ud nu. Okay. Der er forladt sat to af de der sugerør inde i. Noget der stanchion, kalder de dem for. Puh, ej, jeg skal ind og sidde lidt, tror jeg. Jeg har bare tænkt, så søger jeg den pension, og det må sgu da kunne læse, hvad der står. Om ikke andet mellem linjerne. Grunden til, at jeg skal ringe til René nu, det er fordi, at der er kommet en afgørelse fra kommunen om, at de ikke har bevilget ham førtidspension. Det havde jeg sådan set heller ikke regnet med. Men nu er den kommet, og det vil sige, så kan man anke den. Og så kan den komme i Ankestyrelsen. Problemet er, at nu er tiden gået. De 4 uger er gået. Hun siger, hun kan ikke anke den længere, og jeg ikke kunne få fat på hende. Jeg tænkte nok også, at du ikke var død. Men i hvert fald godt at høre, at høre din stemme, René. Og så må vi sige øve bøv til den anke der. Der er ikke noget at gøre ved det. Ja. Godt. Så ønsker jeg dig en god bedring, René, og så ses vi snart igen. Ja. Ja, hej. Tak. Ha' en god dag. En lige måde. God bedring. 12 år, mand. Jeg har bare skrevet hjertet tak på 12 år i dag. Ja. Mange, der har skrevet tillykke, eller hvad? Det er næsten sådan lidt, det er vigtigere næsten end en fødselsdag. Eller det er vigtigere end en fødselsdag, fordi hvis ikke at jeg havde siddet og haft mærkedag i dag, så havde jeg slet ikke været her. Nu må vi se, hvor mange vi bliver. Det er en ordentlig flæskestang, vi skal have, så der er i hvert fald mad nok. Nej. Nej. Nå, skideværd med det. Bare de blevet sprøde. Hvor lækker. Hej, Nana. Jo, der skal vi lige have salt og peber også. Tillykke. Ja.
Og tillykke med, med dagen. Skål, Jørgen. Tak. Når man sidder på sådan en mærkedag, så er det ligesom om, ej, hvor er tiden egentlig gået hurtigt. Men det er jo dagene, der kan være lange. Ikke? Kampen er mit, det har taget skade i mit hoved. Ikke? Hvis jeg bliver sådan ramt i et eller andet, hvor jeg bliver stresset, for eksempel over alt det der med kommunen og alt sådan noget, så bliver jeg sådan fanget op i min følelsesvold, og så glemmer jeg alt det der kognitive, jeg har lært at navigere i livet og tage sunde og fornuftige valg og beslutninger. Og så lige pludselig så er bare min følelsesvold, og så ved godt, hvis jeg tager en øl eller et glas vin eller et eller andet, så bliver jeg tændt. Så går der 5 minutter, så sidder jeg nede på spunkbar og drikker dobbelt vodka. Og så skal jeg lige ned, og så snakker lige med nogen, og så skal vi have nogle snitter. Og så kommer jeg hjem om 3 måneder og vejer 45 kilo igen. Det gør jeg ikke, fordi jeg overlever ikke, hvis jeg gør det igen. Ja, min krop kan ikke tåle det mere. Pernille, hun er jo i ressourceforløb, der udløber. Inden at sådan et ressourceforløb udløber, så skal man jo tage stilling til, hvad der skal ske. Og hele formålet med det her ressourceforløb, det var at få udviklet Pernilles arbejdsevne, udviklingsmuligheder og afklare hende i et omfang, der gjorde, at man så kunne tage hendes sag op igen og vurdere, hvad skal der så ske. For eksempel flexjob, indstilling til flexjob. Men problemet er, at sagen har ligesom kørt i langdrag, fordi så har der været problemer med at booke tider i deres systemer derude. Så er det blevet glemt. Det vil sige, der går hele tiden desværre 3 måneder, 4 måneder. Så der er jo ligesom nogle ting, der skal følges op på i forhold til, hvad skal der ske, hvor er sagen, tænker jeg. Så det er et opsamlingsmøde. Jobcenter. Ja. Det kan godt være, at du kommer ind til en sagsbehandler, der lytter på din sag. De lytter, men de handler ikke. Og lige præcis i forhold til Pernille her, der er det jo i virkeligheden det, hun har oplevet rigtig meget. Den der selvværdsfølelse i forhold til grib mig, tag mig, jeg parat, gør noget. Hun får det bare bekræftet, at der er ikke nogen, der handler. Og det er jo et triggerpoint i hende. Hold nu kæft, mand. Man bare lyst til at løbe væk. Jeg er ballerede, mand. Fordi at benarbejdet ikke er blevet gjort fra kommunens side, ja, sætter det dig i en situation, som du ikke burde være i. Og hun ved udmærket godt, at hvis du ryger på kontanthjælp, hvis hun ikke kan få den forlænget, fordi det er jo hendes ansvar at få den forlænget. Problemet er, når hun ikke har fået indsamlet alt det data, der gør, den kan blive forlænget, så er det hendes ansvar, den ikke bliver forlænget. Ja. Det er ikke dit. Jeg bliver virkelig ramt af den der umyndiggørelse og den der sådan, hen over hovedet på mig. At, altså det der sådan, nedladende i, at altså, det er jo ligesom et lille barn, der ikke har noget at skulle have sagt. Jeg er hverken på kontanthjælp eller på ressourceforløb lige nu. Ja, nu har jeg ikke nogen indkomst, så har jeg ringet til ydelsescentret i dag, og de siger, at jeg er blevet taget af mit ressourceforløb. Det er bare totalt bøvlet og stressende, og altså, det er jo hele mit eksistensgrundlag. Altså, jeg risikerer, at jeg ikke kan betale min husleje til den første. Så mister jeg min lejlighed. Altså, det er jo det hele. Det føles bare sådan helt håbløst.
ventetid. Altså den tid, hvor vi venter på noget, som vi ikke selv kan frembringe, men som vores liv ikke desto mindre er afhængig af. I skal blive i byen og vente. Det var det, Jesus havde sagt til sine disciple. Det var altså det, der var opgaven. Hvad er det for noget? Trykforsikring. Trykforsikring. Jeg har ikke den hund mere. Nogle mennesker kan være usynligt syge indeni, og det er jo det, systemet ikke rigtig tager højde for. Og når man sidder med René, så burde det ligesom være åbenlyst for enhver, og hvis man har været 30 år på kontanthjælp i et system, så er man fandme også syg. Man kan ikke dokumentere en traumatisk opvækst, et traumatisk liv med misbrug, med kriminalitet, med hjemløshed og overgreb, seksuel misbrug i barndom osv. Det kan du ikke dokumentere som en sygdom. Og man skal være syg for at få førtidspension, men man kan ikke, det tæller ikke mere. Altså, sociale problemer tæller ikke mere. Gud, når jeg ser mit livs film, så er der mange scener, jeg helst havde været foruden. Men de er der. Og jeg føler mig så alene, når jeg ser dem. Dem er der ingen, der vil se sammen med mig. Jeg savner et vidne til hele mit liv. Gud, vil du være vidne? Tilgiv, at mit liv alt for ofte kom til at handle om mig selv. Hjælp dem, jeg svigtede, og dem, jeg forbrød mig imod. Hjælp os til at skabe et samfund, hvor mennesker, der befinder sig på kanten, kommer med ind i fællesskabet, og hvor de, som er kommet galt fra start, får en chance til. Amen.